Nu har vi skrevet lidt om, hvad det kræver at træne de forskellige overgange i håndbold. Hvis man skal træne U10, er der ikke så mange krav til træneren. Træneren skal bare være god til at håndtere børn, og så skal han jo også kunne lære spillerne lidt, så de ved, hvad håndbold går ud på. U12. Der er lidt krav til træneren. Stadig ikke så mange, men lidt er der. Træneren skal kunne udvikle spillerne og være god mod børnene. Træningen skal dog stadig være, så man kan få en fornemmelse af, hvad håndbold går ud på. Når man kommer op som U12 i nogle klubber, begynder der også at være lidt krav til spilleren, fordi træneren ved, at spillerne er gode, og så har han måske målsætningen om at vinde DM. U14. Nu begynder klubberne at sætte større krav til træneren. Træneren skal kunne udvikle spillerne bedre, så man kan begynde at se, hvem der dur til noget, og hvem der ikke dur til noget. Hvis træneren kan se, at holdet er godt, sætter han måske også nogle målsætninger over for klubben, som han vil have, der skal lykkes inden sæsonen er slut. U16. Der bliver nu sat store krav til træneren. Hvis holdet, han træner, dur til noget, siger klubben måske til træneren, at han skal have forholdet til DM. Så jo flere krav træneren får af klubben, jo flere krav får spillerne også af træneren. Grunden til, at træneren giver spillerne flere krav, er fordi træneren ved, at spillerne også kan magte flere krav. U18. Som U18-træner bliver der sat store krav til træneren. Det er som U18, man kan blive udtaget til et landshold. Så trænerens opgave er at gøre de gode spillere bedre, så de har chance for at repræsentere klubben gennem landsholdet. I de mindre klubber er der for det meste ikke nogen U18-spillere, fordi hvis man ikke er god som U18-spiller, har man svært ved at finde tid ved siden af sit gymnasie eller skole til også at træne. Trænerne skal derfor sørge for at beholde de gode spillere og udvikle dem. Herrer. Som herretræner er kravene så høje, så man skal have en af de højeste træneruddannelser. Som herretræner er der nogle helt andre krav. Der er jo et landshold i herrerækken, så det gælder også om at udvikle spillerne, så de har en chance for at komme på landsholdet. I de store klubber lever trænerne og spillerne kun af håndbold. Så som herretræner bruger du jo ikke din fritid på håndbold, men arbejdstiden på det, da det er dit arbejde. I de små klubber er alderen meget forskellig, så det er nogle gange svært for træneren at få det bedste ud af spillerne og få et godt hold. Vi har også skrevet lidt om de forskellige træneruddannelser, som du kan tage som træner. De er delt op i 3 niveauer, hvor det hedder træner 1, træner 2 og diplomtræneruddannelsen. Diplomtræneruddannelsen er den største uddannelse, du kan få inden for trænere. Men jeg vil lige fortælle lidt om træner 1-uddannelsen. Træner 1-uddannelsen retter sig mod personer, som gerne vil opkvalificere deres kompetencer inden for trænergerningen. Dette kan være udøvere, fungerende trænere eller forældre, som gerne vil være endnu bedre trænere. Uddannelsen består af 24 undervisningslektioner, som indeholder teoretiske oplæg, idrætsrelevante diskussioner, opgaver og praktiske øvelser. Der vil blandt andet blive undervist i idrætspædagogik, børns udvikling, træningsplanlægning, basal fysiologi og træningslære og skadesforebyggelse. Når man har gennemført uddannelsen, kan man fungere som instruktør eller træner for hold eller individuelle udøvere på begynderniveau. Kurset koster 1.650 kroner per deltager. I prisen er der inkluderet forplejning under kurset. Uddannelsen foregår hvert år som weekendforløb i Aarhus og Brøndby. Træner 2. Træner 2-uddannelsen retter sig mod personer, som har et par sæsoners trænererfaring på klubniveau, og som gerne vil opkvalificere deres kompetencer inden for trænergerningen. For at kunne deltage på træner 2-uddannelsen skal man have gennemført træner 1. Uddannelsen består af 60 undervisningslektioner, som består af teoretiske oplæg, idrætsrelevante diskussioner, opgaver og praktiske øvelser. Her
vil blandt andet blive undervist i trænerrollen, styrketræning, træningsplanlægning og idrætspsykologi. Når man har gennemført uddannelsen, er man i stand til at være klubtræner med ansvar for et hold og enkelte udøvere. Kurset koster 3.950 kroner per deltager. I prisen er der også inkluderet forplejning under kurset. Uddannelsen foregår hvert år som weekendforløb i Aarhus og Brøndby. Diplomtræneruddannelsen. Diplomtræneruddannelsen henvender sig til trænere, som har erfaring med træning af subelite eller eliteudøvere, og som har idrætsteoretisk fundament svarende til træner 2-uddannelsen. Uddannelsen består af 180 undervisningslektioner, som består af generelle idrætsteori krydret med praktiske eksempler og opgaver. Her vil blandt andet blive undervist i fysiologi og træningslære, anatomi og bevægelseslære, idrætspædagogik og supervision, idrætssociologi og historie, doping og aldersrelateret træning. Når man har gennemført uddannelsen, er man i stand til at varetage træningen af udøvere i en elite- og konkurrenceorienteret organisation. Diplomtræneruddannelsen er delt op i 3 blokke, da det er et langt forløb. Alle 3 blokke koster 28.000 kroner. Uddannelsen starter i begyndelsen af januar hvert år. Hvert år er der et hold i Brøndby, og der er også et hold i Aarhus eller Odense. Alle oplysninger om uddannelsen har vi fået fra DIFs hjemmeside www.dif.dk.